Den gamle by ligger ikke så langt fra slottet, men jeg synes nu, det har været en lang vej. I starten var alt det royale mig så fremmed, men jeg har da bevist, det her er lige mig. Når jeg skal tale foran dem, som jeg så godt kan lide, så sker det pludselig, at jeg mærker tvivl i minden i. Det gerne imponere, men ender ikke mere, hvor de rigtige ord dog bliver af på sådan en stor dag. Jeg anede ikke, at du skulle ende som prinsesse, men jeg er stolt af den forvandling, som jeg ser. Skøn, du er født en helt almindelig landsbypige, har du vist, du er stærk lige meget, hvad der sker. Og når du står der foran alle dem, du godt kan lide, så vil du overvinde også tvivlen indeni. Jeg elsker dig, min pige, og jeg vil bare sige, jeg vil ordene vender tilbage på sådan en stor. En godhjertet dronning, der har modet flere. Jeg tager første skridt med den kjole, jeg bærer. Og givet min rustning var min skoleuniform. Når jeg bliver ridder, så tager jeg dem med storm. Vil helst have en lanse og en fyr i hest, men nu er det tid til en kæmpe stor fest. En kæmpe stor fest. Og tænk en gang, at vi er færdige med skolen. Jeg har bukket jer som små på min arm. Vi skal afsted, for alle sidder jo og venter. Ha! Vi er heldige at have en vinken med alarm. Jeg er prinsessen, og Sofia, du er nummer et. Så på din store dag skal du da overraskes lidt. En smule af det søde, humøret bliver som føde. Det er ingen sag at sætte smag på sådan en stor dag. Ja, for kage giver humøret en gang lak, og derfor vil jeg gerne sige af hjertet tak. Du har jo givet mig rubiner, som du ved. Ja. Og de pynter flot i diademe, prøv at se. Åh, hvor er det smukt. Prøv at se. Jeg kan se, familien er forsamlet. Har I stået længe her? Det betyder nok, at vi skal gå. Nu skal vi